Du kan tage ManaVita koncentreret bitroningelepulver med dig overalt, fordi det ikke behøver at blive opbevaret på køl. Det er nemt at blande i enhver mad eller brik. Smagen er ikke så intens, så selv dem, der normalt ikke kan lide frisk bidronningele, har lettere ved at indtage det. Bidronningele er en af de mest koncentrerede naturlige superfoods til at styrke immunforsvaret, afgifte kroppen, bekæmpe træthed samt forbedre hukommelse og koncentration. Til at balancere hormonsystemet samt til at forbedre de indre organers funktion.